Jeg ved ikke, hvorfor fanden jeg lavede sådan en intro der. Men anyways, boys and girls, vi er tilbage igen med episode 2 af Lukaku's Adventure. Jeg var så tæt på at kalde det Drogba's Adventure, så det havde fucket hele introen op. Men jeg sagde det heldigvis ikke, selvom jeg bagefter stoppede min intro for at sige, at jeg var tæt på at sige, at det var Drogba's Adventure, som jeg fucket det lidt. Anyways, som I kan se på skærmen, så har vi altså holdet her. Vi tager det selvfølgelig. Jamen, vi fortsætter bare, hvor vi slap. Vi fik i alt, jeg ved altså, det var så 5 opgraderinger. Så vi har hele vores midtbane opgraderet til sjældent bronzespillere. Vi har en enkelt venstrekant, så har vi fået Mengi nede i forsvaret også, som i øvrigt er fucking vanvittigt at bruge dernede. Så ja, 5 opgraderinger indtil videre. Virkelig, virkelig fornuftig start. Og reglerne, bare lige for en god ordens skyld, altså de er som, altså de fortsætter med at være, som de er indtil videre. Jeg har dem igen lige herude. Igen, det er mål af Lukaku, opgradering, assist af Lukaku, opgradering, sejr lige med opgradering. Og sådan kommer det til at være, og det, igen, det kan være senere hen, at jeg vælger at ændre det til, at det kun er mål af Lukaku, det er det eneste, der giver opgradering. Eller jeg vælger at fjerne måske assist i opgradering, men det tager vi så den tid lige for nu, så vælger jeg at gøre det på den måde, for det gør det bare det hele lidt lettere, når det trods alt er et fuldt bronzehold, vi spiller med. Så ja, der kom en masse gode forslag til ting, vi lige skulle have ændret i sidste episode, og en af dem, synes jeg, var mere oplagt end nogen anden. Og det er selvfølgelig, at Lukaku, jamen, han skal da have nummer 9, så får ham her Sarmiento ud på højre kanten i stedet for nummer 8. Det tror jeg, han har det fint med. Lukaku har selvfølgelig nummer 9 i virkeligheden for Chelsea, så altså, det gav bare god mening, at han ligesom skal have nummer 9. Nå, men nu er det tid til, at vi skal ind og spille noget Division Rivals selvfølgelig. Vi kan se, at vi ligger i 7. division. Faktisk, det kunne faktisk være, at jeg kunne få en sejr, fordi så har jeg noget af de 3 sejre, jeg skal have for at få præmier. Det kunne faktisk, okay. Ja, let at spille for, kan man sige. Vores første modstander ham har vi her. Okay, fint nok. Et stille og roligt der ligahold her har nogle gode spillere på Canales, for eksempel, som jeg meget kan anbefale efter min squadbuild, der er lavet i Naka Williams også under at have det op på angriberpladsen. Selvfølgelig har han Vinicius, Porto på kanterne, Frenkie de Jong på midtbanen. Nogle decent spillere allround. Ja, det var i hvert fald ambitiøst. Så kører vi. Det er bare bolden i spil. Istrup direkte ind til Lukaku. Vender rundt. Kommer ind til højre skøjten her. Der skal selvfølgelig være basse. Og det er der også. Let's fucking go. Så jeg hader, når han sådan kan... Nå, okay, glem det. Jeg hader åbenbart ikke, når han kommer i den position. Fordi Lukaku får den her. Afslutningen med venstrebenet, som... Ja, det var fandme ringe. Lukaku. Spille dybden her. Nej. Det fungerer ikke, det der. Oj. Oh my god. Nej. Så tæt på. Oj. Nej. Hvad? Hvorfor fik vi ikke? Jeg troede, vi fik bolden der. Ah, fuck. Oh shit. Please. Så scorer han på det der. Oj, hvor det er så fucking til grin, det der. Vi følger ham hele vejen. Altså, vi følger ham lige hele vejen, men ja, det er svært at gøre, når vores forsvarsspillere er literally bronzespillere. Det er godt lavet, det her. Hvem har vi der? Vi har Bistrup, eller hvem? Jeg ved ikke, hvad fanden det der var, men det var fandme lige, hvad han scorede, mand. Se, det her det er en mindre god position. Det er en mindre... Ja, det er godt spillet. Fuck. Hvor det tjener. Jeg må give ham. Det er godt spillet. Det er et rigtig, rigtig godt mål. Modsat det, han scorede før. Det var fucking bullshit. Men det der, det er et godt mål. Det er bare irriterende, at jeg ikke kan gøre mere for at forsvare mod det. Jeg spiller den for sent. Eller hvad? Der var ikke offside. No way. Så brænder vi. Ja, hvorfor ikke bare prøve? Nej! No way, så rammer vi stolpen. Keeper når lige at få den puffet derud. Vi får den igen her. Hvis spilleren var... Altså seriøst, min spiller er 5 milliarder over meget af bolden, når jeg trykker, fordi de... Ja, de er så lavt rated. Vi kunne have fået så meget mod den der. Vi når ikke lige at få den. Nej, selvfølgelig får han da den lige spillet igennem. Man, jeg brækker mig simpelthen, at vi taber den her kamp. Jeg er virkelig ked af, hvis jeg lyder fucking tidligt nu, men det er fordi, legit, altså, vi var jo længder bedre end ham her. Altså, han var fandme ringe, men han vinder legit, fordi, ja, han spiller bedre. Det er så frustrerende, det er bare irriterende.
Eller det, ja, det, sådan er det jo med den her serie her, når man spiller med det her hold. Men det er bare træls, fordi jeg føler helt klart, at vi skal gå under den her kamp her, har mulighederne til det. Og generelt også bare mulighederne for at spille os til chancerne. Men ja, der er ikke så meget at gøre ved det. Det er bare, det er bare virkelig, virkelig frustrerende. Nå, anyways, vi skal have lavet en udskiftning selvfølgelig. Og igen, det er irriterende. Jeg vil rigtig gerne have skiftet ham her sammen igen ud, for han er fandme ringe. Men problemet er, at som jeg sagde i sidste episode, så er der ikke nogen sjælden bronzespiller. Ikke nogen sjælden bronze højrekant fra Premier League. Så derfor så er jeg nødt til at vente til, at jeg kan opgradere ham direkte til en non-rare sølvspiller i stedet for. Så ja, vi er nødt til at kigge på forsvar i stedet for. Det er sådan set eneste andet sted, vi kan tage fat. Og jeg vil ellers skifte ham her. Oscar Bur og Rasmussen ud. Det er ellers fedt nok at bruge de her danskere. Men ja, sorry Oscar, hvis du ser med. Det gør nok ikke. Men hvis du gør, ja, du var ikke ligefrem den bedste på den øje bak der. Så det håber jeg i stedet for, at ham her Bolton han kan, som jeg har været ude at hente for 1100 coins. Han har pace lidt mere end Oscar Bur, så det er egentlig bare derfor, jeg valgte at gå med ham. Så ja, det er holdet indtil videre. Vi mangler 4 opgraderinger endnu. Altså, vi fik en enkelt opgradering, efter vi scorede det mål med Lukaku. Det skulle have været flere. Det skulle ikke bare have været flere mål og assist, det skulle have været en sejr. Så virkelig, virkelig frustrerende, men ja, der er ikke andet for end selvfølgelig bare at hoppe direkte ud i en ny kamp og håbe, at vi kan tage revanche. Og det hold, der står over for os i den challenge, er det her. Oh my god. Det er et fucking godt hold. Nå, det der med at gå efter en sejr, jeg tror bare, vi prøver i stedet, om vi kan gå efter og lad os sige, vær realistiske. Ikke tabe 15-0. Ja, det her det bliver en fucking lang kamp. Okay, det er godt spillet det her. Lukaku, please! Thank you! Jeg troede seriøst, at vores spiller skulle til at lægge den lige i hænderne på målmanden. Den var så tæt på, om det er faktisk heldigt for os, at han ikke går ned i den. Vi scorer med Lukaku, og måske igen her. Lad os bare prøve den! Høj! No way! Vi har den endnu. Vi mister den. Fucking hell, man. Det er godt lavet. Lukaku. Ej, jeg skulle ikke have skudt. Jeg skulle have dribblet. Jeg troede virkelig, der var en mand tættere på. Fuck, jeg skulle ikke have skudt derfra, man. Men okay. Oj, det skal da være vores. Det er det da også. Ja, tak. Lukaku. Hvem har vi her? Sarmiento, som er en kæmpe boldmongol. Hold da kæft, en bold. Oh no. Ah, sæt dig ned, Dembélé. Mads Bistrup. My fucking guy. Det her det er... Øj, hvor er det smukt! Nej, Lukaku, hvordan kan du ikke ramme den bedre? Med din venstre skøj, come on! Det er så smukt. Lukaku, den skal da bare sidde der. Den fucking sidder der. No way, han sparker den der ind, Lukaku. What? Jeg sad lige og svinede ham for at kunne ramme målet før, og så sparker han bare den der ind fra den vinkel. Er du dum? Et mål. Nej. Det er godt taget. Det er så vildt taget, det der, Jakubovic. Du er så vild, mand. Se, det her det er en virkelig, virkelig nederen situation at stå i, for det er så svært at forsvare imod. Fordi han sætter bare lige lidt pace på, bum bum bum, så han igennem. Der er simpelthen no way, det der det lige skete. Jakubovic, du er så vild, mand. Det var, hvorfor kommer der ikke nok fart i, mand? Please, don't do this. Sikke en redning, Jakubovic. Du kunne tage den der, men ikke den før. Altså, where is the logic? Hvor er logikken i, at han tager den der også? Altså, hvad fanden? Hvor,
hvem fanden var det til? Hvem fanden var det til? Please. Please don't. Det er godt lavet. Fuck, man. Det er godt mål. Men det er så irriterende, fordi han får bolden på, at jeg trykker afleveret med Lukaku, og Lukaku han vælger at tænke, lad os aflevere den midt ude i luften. Sidste mulighed. Og så laver min spiller det der, eller hvad? Lukaku, hvor... Uh-huh. Vi har den endnu. Oj, det går ned! Lukaku! Stol mig i vejen! Oh my fucking god. Sorry, altså. Igen, det er bare frustrerende. Det er frustrerende, fordi det er anden kamp i den episode, hvor vi literally var bedre. Og så taber vi, fordi, well, problemet er bare, at... Altså, vores spillere er ikke bedre. Altså, straight up. Altså, der er ikke mere, der kan gøres, så... Det er bare irriterende. Det er en nederen måde at tage på, men... Ja. Yeah. What can you do? Anyways, vi skal have lavet et par udskiftninger her på holdet. Og ja, jeg har lige så lavet meditation, lidt yoga. Jeg skulle lige falde ned efter den kamp, fordi... det er bare... For fuck's sake, at vi kan tabe 2. Jeg kommer også fordi... Jeg kom lige til at se Jakubovic, og så kom jeg i tanke om det mål, min modstander scorede til... Var det til 3-2? Eller var det til 2-2? Om ikke andet, det var i hvert fald det mål, han scorede, hvor Jakubovic bare valgte at give op. Der var sådan et... Så kom jeg sgu lige i tanke om, det var faktisk virkelig irriterende. Men anyways, det skal ikke fylde så meget, fordi faktum er, at vi fik scoret 2 basser med Lukaku. Så det er alligevel 2 opgraderinger, og det er sådan set det fede ved det. Det kan godt være, at well, vi ikke vinder vores kamp. Men jeg kan så også sige, altså hellere, altså vi er jo stadig godt med. Det er det, der fede ved det, fordi sidste år med Drogba's Adventure var jeg nødt til at gå ud og spille venskabskampe. Altså jeg spiller Division Rounds her, og altså... Jeg spiller ikke bare lige op, jeg er bedre end min modstander, så det er faktisk ret nice. Så ja, og det er jo nemlig det her med det fede ved, at vi trods alt så også får scoret nogle mål, så vi kan få lavet et par opgraderinger. Så man kan sige, på den måde går det jo. Ja, altså vi bevæger os heldigvis i den rigtige retning. Vi kommer trods alt tættere på at få nogle bare lidt bedre spillere ind på holdet. Så vi har 4 pladser, der kan opgraderes. Det vil sige kun 3, fordi ham er Sarmiento igen, for fuck's sake, han kan ikke opgraderes. Det er så trist et eller andet sted, men ja, så er der jo kun Jakubovic og vores venstreback og centerback tilbage. Jeg har det sådan lidt, Jakubovic, altså, jeg tror sådan set, om jeg sætter en rare bronze ind, jeg tror virkelig, det gør den store forskel. Så hellere, fordi alle keepers, når de er dernede i den rating, er jo åbenbart, hvor de vil sige shit, men så vælger han alligevel bare en gang imellem, så har han alligevel lyst til at redde en bold nogle gange. Altså, jeg er svært at blive klogere om det, Jakubovic, han er lidt mærkelig, men det er den her anden side af stagen. Vi har altså Hjelte her, ham smider vi ud, eller vi skifter ham ud, selvom han har faktisk gjort det virkelig, virkelig godt for os. Sådan, altså, underwriting, han har været virkelig god. Og så har vi ham med Glennon her, som vi også havde sidste år i Drogba's Adventure, og der var en, der skrev, at han lignede Mearns. Og nu kan jeg sgu ikke rigtig unsee it. Så ja, farvel og tak til Mearns. Og i stedet skal vi så byde velkommen til Mosquera og Dominic Thompson. Så vi får så endnu en rare bronzespiller fra Watford ind på venstre bakken her, som, altså, han var egentlig bare det bedste. Der var faktisk kun 2 valg som rare bronzespiller. Så begge 2 fra Watford. Og Thompson, han var lidt bedre end ham den anden, så ja, det var ham der Gordon fra Skotland. Så han, vi må håbe, han kan klare jobbet. Og så har vi altså købt ham her, Mosquera her, fordi han var også bare sådan det bedste valg, der var, fordi hans kort er jo ikke engang sådan så ringe igen. Hans fysik er, altså han har 69 fysik, altså det kan noget. 64 forsvar er ikke så dumt igen, og 71 pace, hvilket på en centerback også er virkelig, virkelig fornuftigt. Sammenligner lidt med Mingi herovre også, der også er sådan lidt et similar, altså et ens kort, kan man sige. Så ja, det er altså holdet her, mine damer og herrer, ved slutningen af episode 2. Og jeg vil sige, alting taget i betragtning. Altså hvis du havde fortalt mig efter de 2 første episoder, at jeg havde tabt alle 4 kampe, så havde jeg været sådan lidt, damn, det er lidt trist. Men hvis du så havde vist mig, at jeg trods alt var 2 spillere fra at få fuld bronze, fuld Ramos allerede, så jeg var sådan lidt, måske er det ikke så slemt alligevel. Så ja, 2 episoder inden, næsten allerede fuld rare bronze. Det synes jeg i hvert fald, det kan et eller andet. Og man kan jo også sige, jamen, jo bedre spiller vi får en, jo hurtigere går det, jo lettere bliver det også, jo sjovere bliver det også. Men indtil videre, synes jeg faktisk, det er fedt. Så ja, det er det holdet, mine damer og herrer. Og med det, så er der altså heller ikke andet at sige end selvfølgelig som altid. Tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder den video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I ser mere. Og vi ses.